Hej Fisk! Så blev det maj måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på at se, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. For at få budskaber kun til dig, så vil det kræve en privat læsning. Den her video den er til fisk, sol, måne og ascendant. Og som jeg plejer at sige, vil jeg altid anbefale dig at se din måne- og ascendant-video, for nogle måneder vil de resonere bedre til dig end dit soltegn gør. Jeg vil også anbefale dig at, øh, at gå ind og se øh, maj måneds videoer sidste år, for det kan være, at dit budskab er at finde der. Lad os komme ud i det, fordi øh, der sker jo en masse, øh, en, en masse gode energier for fisken i, øh, i maj måned. Jeg starter med det værste først, fordi så er det ligesom overstået. Det er ni, ni, stave. Ja, ni stave. Og ni stave, det handler altså om, at du føler dig lidt forslået. Du føler dig lidt peget fingre af, trængt op i et hjørne, om du ved. Tingene går ikke lige helt som planlagt. Det starter med at være lidt tunge energier, og det er egentlig lidt fornemmer, det er, at du kommer fra en måned, der har været lidt hård hvad hedder det april måned har trukket lidt tænder ud og nu er du på vej ind mod en, en ny fantastisk måned hvor, hvor hvor lyset i den grad shiner dig op du skal dog være lidt opmærksom på, på dit adfærd, du har fået djævlen og djævlen kommer altid med en med en advarsel. Og, øh, og, i det her tilfælde, der er det altså et spørgsmål om at være lidt øh, forsigtig eller lidt afholden for alkohol, cigaretter og stoffer. Øh, hvad hedder det, øh, stoffer og hornmusik, er det ikke det, de kalder det, Æh, fest og, og ballade eller øh, ne negative energier i det, i det hele taget, fordi du vil altså være særlig fristet til at falde, øh, falde i, Æh, hvad hedder det, øh, hvis, hvis du har, har stoppet med at ryge, så vil du altså være tilbøjelig øh, til at og falde i igen her i i maj måned så så vær lige lidt opmærksom på øh, på dit eget adfærd og ikke og, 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 at og, og udsætte dig selv for for mange fristelser. Så, så kør udenom bæren. Lad være med at tage til bæren i maj måned, eller sådan en anden, så du ikke ender med at komme hjem med en pose fyldt med, med flødekager. Uh, just saying, uh, så er du i hvert fald blevet, uh, blevet advaret. Men, uh, men når, når jeg sådan ligesom har været inde omkring det, så er der altså også noget omkring noget arbejde. Der er noget omkring, uh, um, altså at, at at tage nogle ekstra øh, chancer for at få nogle ekstra hundyrer til, øh, til pladen til tallerkenen, til til, øh, til rejsen, øh, men der, øh, der bliver i hvert fald knoklet lidt ekstra i øh, i maj måned øh, og det er lidt surt, men, øh, men der der er altså nogle regninger der skal der skal betales øh, og, øh, og, og, og det er <coughs> det er altså nødvendigt at du øh, at du tager fløjlshandskerne på Um, fordi uh, uh, der, uh, uh, Jeg har den her fornemmelse af At hvis ikke det omhandler En, uh, uh, en regning der skal, uh, der skal overstås Eller som har, uh, har hængt i lokkerne I et stykke tid Så er det simpelthen fordi At der skal knokles lidt ekstra Fordi at, uh, at for simpelthen at forsøge Din tilværelse med en, uh, med en rejse Eller for at der simpelthen er plads til uh, At kunne gå på, uh, på sommerferie um, du har også fået kortet Den Hængte Mand. Og, og faktisk, nu, nu er du nummer... Ja, du er det sjette tegn, jeg laver. Og jeg har alle sammen fået Den Hængte Mand. Og det må man jo sige, er... Øh, er en øh, et, et tegn på At det er altså noget der går igen Det her med at sætte sættet fast Det her med at øh, Når den hængte mand dukker op Så er der altså noget vi ikke vil røre ved Der er noget vi løber udenom øh, fordi, fordi vi sidder fast altså. Vi sidder fast Og for at vi kan komme ud af den her Låste situation øh, Den her følelse af at træde vande Og ikke at komme nogen steder Så er vi nødt til at anskue tingene Fra en anden øh, fra en anden vinkel af. Og hvordan gør man så det? Det er eddermame i et godt spørgsmål. Og det kræver øvelse, og det kræver selvindsigt, og det kræver, øh, øh, det kræver at man sætter sig selv til side, og, og træder lidt ud af, af min jeg-følelse, og, øh, og prøver at se tingene lidt mere øh, objektivt. Og, og det kan godt være rigtig svært øh, i øh, i perioder, og det er altså også der, jeg ser, at, øh, at der der er altså, der går et lys op for dig her i maj måned. Og, og tingene begynder altså at, at, blive, at blive nemmere for dig. Men der er lidt modstand på i, i starten. Øhm, så, så for at du kan komme ud af, af, af den hængte mands situation, din låste situation, så er du simpelthen nødt til at anskue dit, dit liv fra en anden vinkel af. Men det er jo heller ikke svært, når, når vi har de otte stave i det øvrigt, så synes jeg, det er rigtig tit, du får de otte stave. Altså, altså, fisken er, er godt nok et for lidt øh, stjernetegn, tænker jeg. I bliver simpelthen beundret for nær og fjern. Og når vi taler om de otte stave, du kan se her, vi har en kvinde, hun har, hun har solgt hendes hus. Så udover at øh, hvis det er du er, er i gang med at sælge dit hus, så vil du med al sandsynlighed nå i mål med det. Men der er altså også noget med et budskab. Der kommer altså et uventet indkaldelse til dig. Og i det her tilfælde, der fornemmer jeg altså. Uh, at det, er, uh, det, kan være, at du ønsker, uh, uh, at du er gået og ventet på en, en operation, uh, uh, som, som er med til at gøre, at dit liv bliver, bliver nemmere det kan være at øh, at du får en kærl øh, invitation skulle jeg til at sige det var det er noget noget vrøvl. men en kæreste erklæring at nogen erklærer sin sin kærlighed på en sms et brev et øh, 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 på de sociale medier øhm, men et budskab der simpelthen bliver overleveret til dig med, fyldt med kærlighed det kan altså også være en øh, øh, en belønning, øh, en pris, en, øh, at, at, at du simpelthen øh, altså det kan, øh, de otte stave kan være symbol på øh, månedens sælger eller månedens medarbejder. Så på den måde øh, kan, kan, de, kan det også være et, øh, et uventet øh, budskab. Jeg håber, det giver mening, at det ikke er for meget sludder, der kommer fra mig. Øh, så har du så har du altså også fået kortet. Bærenes konge, Bærenes konge, han er kreativ. Han er den her familiefar, som øh, som er fuld af, af kærlighed og omsorg for hans øh, hans nærmeste primært hans familie. Men, øh, men så sandelig også som øh, som kollega og, øh, øh, og, og, og der er der er altså virkelig øh, der, der er virkelig kreativitet på tapetet, så hvis det er, du finder de kreative sider frem sammen med, med ungerne, om det er øh, fingermaling, eller om det er at strikke en sweater, eller whatever, bygge et sandslot, mulighederne er mange, øhm, så, så, så skubber det der altså virkelig i, øh, i positiv retning. Og jeg ser altså virkelig også den her følelse af øh, at føle sig elsket brug noget tid sammen med de mennesker, som, som du holder af, fordi at øh, fordi det giver dig virkelig det giver dig virkelig noget her i i maj måned. Så har du fået kortet ni bærere. Og ni bærer plejer jeg at sige at er på lige fod med stjernekortet, at det er det her ønskeopfyldende kort. Hvad er det, du ønsker dig? Der kommer altså nyheder ind fra fra højre. Hvad, er det, hvad det er for nogle nyheder, det vil være forskelligt for, for alle. Og jeg har altså lyst til at sige, at der er nogen, der bliver gift her i maj måned. Måske det er det dig, der skal giftes. Måske du har fået en indbydelse til et, et bryllup, du skal deltage i. Men der er altså noget omkring den kærlighed. Jeg har altså også lyst til at sige barnedåb. Hedder det? altså i det hele taget fejring af, af kærligheden, det plejer godt nok at være de fire stave, men det er altså det jeg får ind øh, i forhold til, til de ni øh, bæger de ni bæger handler altså om festlige begivenheder om, om glæde og lykke så husk også at komme ud og øh, og have det lidt sjovt og selvom du skal have det lidt sjovt så husk lige også at holde lidt igen med, med alkoholen øh, hvad hedder det, for det kan godt gå lidt vådt øh, lidt til sig Uh, queen of Coins, Myndernes dronning, hun er handlingskvinden. Hun, uh, hun, hun er, uh, at i det her tilfælde, der kan du se, der går hun på markedet og køber grøntsager. Uh, men, uh, men der er altså, uh, forretningskvinden er altså dukket op i dig, også selvom du sidder derude og er mand. Uh, Så so, so det her med at forhandle, forhandle noget for noget, altså. Og der har jeg altså lyst til at sige, at sidder du derude med en, med en teenager, så det er det altså der, at forhandlingerne går i gang. Det kan også være i forbindelse med, med andre familiemedlemmer, men jeg ser det altså primært omkring børn, at der bliver, der bliver forhandlet i forhold til, at jamen. Okay, hvis, øh, hvis du skal i byen med, med vennerne, øh, så har jeg brug for, at du gør sådan og sådan. Eller øh, det, kan, det kan også være i forhold til, øh, til din chef, at du simpelthen går ind og, og laver et noget for noget. Hvis du vil have mig til at udføre den her arbejdsopgave de næste øh, seks måneder, så vil jeg have det her fra dig. Så forhandlingskvinden bliver altså et, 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 virkelig fundet frem. Det her med noget for noget-princippet. Alt har en pris, intet er gratis, men, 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 det er noget, du sejrer med. Det er noget, du i den grad kommer, kommer hjem med, ikke en pose penge, men, men du føler dig, det er, godt, det er godt for dit indre, det er godt for din, for din sjæl. Og overordnet er det jo bare nogle positive energier, du har fået kortet solen. Solen kommer med glæde, harmoni, lykke og varme. Det er, det er virkelig måneden for fisken. Altså, øh, øh, der er virkelig fart over feltet. Der er fester. Der er glæde. Der, der er hygge øh, øh, i massevis. Og, øh, og der er altså lidt loose øh, fornemmelse. Øh, lidt loose øh, hvad hedder det? Energier. Øh, og, og det hele, det er ikke så, så kompakt, som det har været tidligere, i hvert fald i forhold til dine energier. Øhm, du fået kortet, englekortet, kortet, du bestemmer selv, og selvfølgelig bestemmer du selv, <laughs> og, og her der har vi en kage og en, en gulderød. Hvad vælger du? Vil du vælge at være sund, eller, eller er det er det ned til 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 bagerne? alligevel? Apropos det her med, at djævlen kommer altså i den grad og frister dig, så, så hvad er dine din svage sider? Altså, hvad er det som er, er, er farligt for dig? Er det, er det fordi det er, det er svært for dig at komme afsted i emotionscentret? Er det din djævle, eller er det øh, hvad hedder det? Er det de her flødekager ned ved, ved ved bageren, men du øh, ja, du bestemmer selv. Altså, øhm, og så har du fået kortet åben dit hjerte. Det er så fint. Åben dit hjerte og øh, og se hvad der kommer, Fordi der kommer altså et budskab til dig her i øh, i maj måned til øh, til fisken. Øh, så har du fået kortet leadership. Så du i, du tager i den grad føre eller træder i fører sædet, vel ellers jeg kunne snakke, øh, føre sædet og, øh, og tager lederskab over dit eget liv. Øhm, og for nogens vedkommende har jeg altså også lyst til at sige, du også tager lederskab for andre. Altså Pas på, at du ikke tager lidt for meget over. Øhm, bare et godt råd. Og så har du fået kortet Beloved. Og du fortjener. Du fortjener om nogen og få kærlighed og blive, øh, blive elsket og, øh, og blive holdt om og blive holdt af. Husk at åbne dit hjerte og husk at tage imod, fordi du er også en af universets fantastiske mennesker, og du fortjener også at få kærlighed. Det var, hvad jeg havde til dig i denne omgang, kære fisk. Jeg håber, det gav mening for dig. Smid endelig en uh, kommentar i kommentarfeltet. Uh, del eller like min video. Det vil være fantastisk. Ellers så ses vi i næste måned til endnu en læsning. Kan du have det fantastisk. Og husk lige at trykke på abonner nede i hjørnet, fordi så bliver du nemlig underrettet hver gang, at jeg laver en ny video. Tak for dig. Ha' det godt. Hej hej.